I begyndelsen af 1900-tallet har bonden ikke langt fra høsten på marken til møllen, hvor kornet skal kværnes. Der er næsten 3.000 vind- og vandmøller i Danmark. Men en ny type mølle er på vej til at udkonkurrere dem. Dampmaskinen gør det nemlig muligt at kværne og sigte korn på en langt mere effektiv måde. Bearbejdningen af foder og melprodukter bliver til en stor industri. Her er det Valsemøllen i Esbjerg. Den bliver grundlagt i 1899 og kommer til at symbolisere overgangen mellem den traditionelle mølle og den moderne industrimølle. Da møllen er opført efter nyeste system og har indlagt de nyeste maskiner, vil enhver konkurrence i kvalitet og pris blive imødegået. Her er vi på Valsemøllen i 1934. Kornet bliver transporteret hen til møllens siloer på et transportbånd. Der er ikke færre end 39 siloer, og de kan rumme 6.000 ton. Her kommer kornet igennem rensemaskinen, hvor en elektrisk magnet fanger søm og andet jern. Så bliver kornet pudset og vasket. Og nu skal det tørres ved 70 grader. Kornet ender her i en af valserne. Til sidst skal melet sigtes. Det er mølleren, der tjekker, at kvaliteten er i orden. I tapperiet er det kvinderne, der pakker og ordner melet. Hver dag bliver der lavet 3500 poser på 5 og 10 kilo. Der bliver også lavet 50 og 100 kilo sække. Det klarer mændene. Fire år senere, i 1938, bliver Valsemøllen i Esbjerg ødelagt af en brand. Møllen genopføres, og i det nye årtusinde laver den stadig mel af de danske bønders korn.